Bølgen. Vejle Kommune udskrev en konkurrence om bebyggelse af et areal ved Skyttehusbugten. Konkurrencen blev vundet af Henning Larsens tegnestue med Bertel Nielsen AS som bygherre. De to første huse i Bølgen stod færdige i 2009. De blev hurtigt et vartegn for Vejle, og Bølgen har modtaget et væld af priser, men på grund af finanskrisen varede det til 2018, før de sidste huse blev bygget. Nederst er basen, som hæver huset op over havnepromenaden for at sikre mod indkig. Herefter kommer betondækkene, der bliver smallere opad. De er støttet af en skal af stålkonstruktioner. Taget er dækket af kakler, som er smudsafvisende, og de er behandlet med anti-graffiti. Fjorden Hus. I juni 2018 blev Kirk Kapitals hovedsæde ved Havneøen i Vejle indviet. Det er tegnet af den dansk-islandske kunstner Olafur Eliasson, som aldrig før har tegnet huse. Han har også skabt de kunstværker, som er inde i Fjorden Hus. De fleste af møblerne har han også tegnet. I 2010 havde Kirk Kapital købt den 24.000 kvadratmeter store havneø af Vejle Kommune, og projekteringen af Fjorden Hus kunne begynde. Byggeriet blev påbegyndt i 2013 og afsluttet i 2018. Kunstneren er meget optaget af cirkler og ovaler. Grundelementerne i Fjorden Hus er fire cylindre, der spiller op mod siloerne på Vejle Havn. Inde i cylindrene er der skåret buer, parabler, så der findes ikke en eneste plan væg i byggeriet. Det er klart, at man ikke kan mure sådan et hus med murske, snor og vatterpas. Vi vil derfor se lidt på, hvorledes man har gjort. Først skulle der laves en tørdok til byggeriet. Firmaet Årslev lavede en væg af 25 meter lange spunsjern rundt om det kommende byggeri, tømte området for vand og mudder og bankede 517 betonpæle op til 20 meter ned i fjordbunden. Betonpælene blev skåret af, så de alle var lige lange, og nu kunne man begynde på at lave et betongulv over fjordbunden. Kunstneren og arkitekterne havde i mellemtiden arbejdet videre med den grundlæggende idé. Der blev lavet nye tegninger og modeller af de forskellige idéer. Til sidst lader man sig fast på denne udformning. Herefter har tegnestuen lavet detaljerede tegninger af de forskellige bygningsdele i et tegneprogram, der kan vise idéerne i 3D og som afleverer 3D-data.
Nu skulle der så støbes et betonskelet, som skulle bære og styre murværket. Med husets krumme og skæve murflader kan det ikke lade sig gøre ved hjælp af klassiske forskalingsmetoder. Firmaet Odico i Odense har udviklet en revolutionerende teknik, hvor de kan få en robot til at skære selv de mest indviklede former i flamingo. Robotterne fodres med data fra arkitekternes tegninger og kan ved hjælp af en glødetråd skære flamingoen i de ønskede former. Fjordenhus er den første bygning i verden, som er fremstillet ved hjælp af denne teknik, som går ca. 100 gange hurtigere end de manuelle processer. Odico er det eneste firma, som har udviklet denne teknik i industriel skala. Til Fjordenhus har Odico leveret 4.500 kvadratmeter flamingo, så der er kørt 120 lastbilfulde flamingo fra Odense til Vejle. Betonskelettet blev støbt af mange mindre moduler. De blev støbt på byggepladsen og hejst på plads med en kran. Vi forestiller os, at vi vil støbe et modul. Vi starter med at placere flamingostykkerne. Og her er flamingoen støttet ved hjælp af forskalling, og der er hældt beton i mellemrummene. Arbejdet med beton og mursten blev udført af firmaet Jorton. For at man kunne øve sig på beton- og murarbejdet, lavede man en 10 meter høj model af en særlig svær detalje i byggeriet. Modellen var i størrelsesforhold 1:1 og gav vigtige erfaringer til det endelige byggeri. De fleste af murstenene er fra Petersens Teglværk i Sønderjylland. Der er 21 forskellige slags mursten. De grønlige nuancer er benyttet nede ved vandoverfladen. Oppe mod himlen er der brugt mange blå sten. Nogle steder er der brugt kvadratiske og runde sten, som er håndstrøgne og fremstillet i Berlin. Nogle sten har huller og bruges til ventilation, mens andre er lydisolerende. I trappegangene er stenene holdt i kolde, grålige farver. Enkelte sten er belagt med titanium. Jo længere man kommer op, jo flere titaniumsten er der. Der var udarbejdet detaljerede tegninger for hver eneste murflade, som viste, hvorledes hver enkelt sten skulle lægges. Teglværket sorterede stenene med en robot, så de på hver enkelt palle lå i den rækkefølge, de skulle bruges. Murerne skulle lægge nogle af stenene lidt skævt, for at give bygningen et rustikt og borgagtigt præg. De krumme vinduer giver mange flotte refleksioner. Det har været en svær opgave at lave dem. Vinduesrammerne er lavet i Østrig, og glasset er lavet i Italien. Her var det et problem, at krumt glas normalt bryder lyset, men firmaet fandt en metode til at ophæve dette fænomen. Dørene er også specielt udviklet. Granitten på gulvet er lagt i et radiært mønster, som genfindes i lofterne.
I kælderen gemmer ventilation og teknik sig. Under vandet har Olafur Eliasson opsat et kunstværk af 6 stålplader, som bliver belyst nedefra. Kunstværket fremtræder vidt forskelligt, afhængig af vandhøjde, vind og lysforhold. I et af spejlene, som sidder i loftet, kan kunstværket ses. Her er cirkelspejlet. Det består af lysende halvringe, der sidder på hver deres spejl. I det første rum hænger medianen, som består af 3 ringe, der symboliserer de 3 kirkebrødre, Kasper, Morten og Anders. I et af tårnene hænger der en projektor oppe under loftet. Den belyser vandoverfladen, som derfor sender reflekser op mod loftet. Om dagen kan den samme effekt komme ved hjælp af solens stråler. I et af tårnene hænger et kunstværk, som skal symbolisere en virvel i fjorden. Det er lavet af rustfrit stål og er forsynet med 3 kanter af mundblæst glas. For oven er det 7 meter i diameter. Om aftenen er kunstværket belyst. Der er trapper i 3 af husets tårne. Inde i de spiralformede trapper er der elevatorer. Øverst i bygningen findes den indre himmel. Kunstværket er 353 cm i diameter og dirigerer sollys ind i bygningen. Når det er mørkt, er kunstværket oplyst indefra. Bordet her er designet, så det passer til mønstret i gulvet. Lamperne i kontorerne sidder i nogle rør oppe i loftet. For at kunne lave keliumtæppet her i et stykke, måtte fabrikken, der ligger i Indien, købe en større væv. Lamper og hæve-sænkeborde er også tegnet af Olafur Eliasson. Møblerne i kantinen er også runde. Det er kun ovenlågerne, der er plane. Udsigt fra kantinen. Molen bliver smallere og smallere udad mod fjorden. Om aftenen kan man udefra se kontorernes loftsbelysning og den indre himmel. Vi slutter af med en omgang rappellingdans på murene. Når vinduerne skal pudses, sker det også ved hjælp af rappelling fra taget.